Kender du den om Rudolf? Rudolf med den røde tud. Han var et gammel rensdyr, som så højt smagværdig ud. Alle de andre rensdyr lå så Rudolf, han blev flov. Grund af den røde næse, det var ikke særlig sjov. Men en tåget julenat, julenissen skreg: jeg kan ikke finde mig, Rudolf er mig lys for mig. Og I kan tro, at Rudolf næste lyser som et fyr. Skål for de røde næser, dejlig jule.